Aarhus Kommune præsenterede til et offentligt møde i september 2012 planerne for trafikomlægningen ved helhedsplanen i Gellerup og Toveshøj. Vi er jo midt i en meget stor planlægningsperiode, den her helhedsplan nu, og den vil vi gerne fortælle folk om, hvor langt er vi kommet. Og vi vil enormt også gerne høre om, hvad er det, der rører sig hos folk? Hvad tænker de om planen? Har de nogle bekymringer, vi måske kan hjælpe dem med at svare på, eller har de nogle gode forslag til noget, vi kan gøre bedre? Gösta Knudsen er tidligere stadsarkitekt. Han forklarer her idéerne omkring den fysiske helhedsplan. I en treårig periode, der skulle man sætte en række ting i gang. Og noget af det, man var enige om, man skulle gøre, det var, at man skulle satse på at lave en ny bygade, der går fra City Vest op til Bazar Vest. Langs med bygaden, der skulle det være boliger, institutioner, butikker på hver side. Så ville vi gerne lave en ringgade. Og endelig så kan I se, at Edvin Rahrs vej, den skal vi drosle ned. Den vil stadigvæk være trafikeret, men den skal være på de svage trafikanters præmisser. Så skal vi hernede lave en række tværveje, og nede ved de høje blokke, der går hernede, der vil vi lave ved bygaden, ved den nye parkvej, der vil vi lave et hul i blokken, sådan at vi kan komme ind ved Globus 1, køre igennem en blok, passere de fine fodboldbaner og se alt det, der sker der, og komme hen til den nye bygade. Og nu kommer der så nogle billeder, der viser, hvor flot det bliver. Det her, det viser, hvordan bygaden kan komme til at se ud. Det er jo ikke sikkert, at den kommer til at se sådan ud, fordi når nu at der skal bygges, så er det nogen, der skal købe jorden, og dem, der køber jorden, det er jo dem, der bestemmer, hvordan deres byggeri skal se ud. Men det der, det er vores ambition, at det skal se sådan ud. Og hvis I lægger godt mærke til det, så kan I se, at det er en gade, hvor man har tegnet den nye letbane ind. Og der vil man selvfølgelig i Aarhus Kommune arbejde stenhårdt på, at når man skal tage stilling til etape 2 af letbanen, at den så kommer herud, hvor den har den største effekt. Og der har vi et bud på Brabrand Boligforeningens nye beboerhus eller community center. Og der har vi sådan en idé om, at det skulle være et hus, som anvender den nyeste teknologi. Så skulle Aarhus Kommune heroppe lave et nyt kontorbyggeri til 750 ansatte, for at vise, at kommunen mener det her alvorligt. Det er ikke noget med, at vi sidder på rådhuset og siger, at nu skal der bo en hel masse nye derude. Vi tager selv til Gellerup og bliver en del af Gellerup, og vi laver et hus, som er åben over for beboerne herude og hele området. Og det skal ikke bare være et rent kontorhus, hvor kommunens ansatte går rundt. Der skal være mange forskellige funktioner. Butikker, sportsfaciliteter, hvad ved jeg. Et åbent hus, som er inviterende. Vi tog et grønt motorvejsareal herude og sagde, her laver vi en ny bydel herude, som gør, at Gellerup kommer til at hænge meget tættere sammen med Hasle herovre oppe i Høj. Hvor der i dag er sådan et grønt krat og nogle volde, så skal der i fremtiden være bebyggelse, som støder op til de 8-etagers huse her. Så skulle vi endelig lave noget tæt lav bebyggelse her, så man fik nogle helt nye boligformer herude, der kunne supplere det, vi har. Og så er der planer om en stor konkurrence nu for at finde ud af, hvordan skal den her park se ud. Og i den forbindelse, der skal man se på den her plads, det her verdenspladsen. Og man skal se på pladsen heroppe, som er bazarpladsen. Og så er der også en bydelsplads heroppe, hvor man har en idé om et nyt hus, som er tilknyttet Brabrand Boligforening. Som erstatning for den her udbygning her, så skulle vi lave en ny bypark, hvor vi skal lave en forbindelse op fra skibakkerne i nord, og så ned til Brabrandsøen hernede i syd. Og vi er enige om, at i den bypark, det skal ikke bare være en stor græsplæne med masser af krat, hvor man ikke kan se noget. Det skal være et sted med smukke grønne træer. Der skal være vand. Der skal være mange forskellige funktioner. Så vi vil gerne lave en vej, som passerer den her park, ligesom vejen i Hyde Park i London, så man kunne se, når der spilles fodbold, så man kunne se alle de spændende ting, der foregik ind i parken. Og det er selvfølgelig helt oplagt, at den dag, den her vej bliver lavet, så er der lavet nye fodboldbaner til fodboldklubben. Vi vil gerne lave vand i parken, søer, hvor man kan sejle med både.
hvor der kan være fisk i, men vi vil også gerne lave sådan nogle gejser der, der uvarslet kommer op af jorden, så man med 0 sekunders varsel kan blive dyngvåget. Det vil jo blive meget spændende at være sådan et sted. Hvis man gør det, jeg fortalte før, laver nye veje, laver en park, så underopdeler man Gellerup, sådan at det i stedet for at være et stort område, hvor alle blokke er ens, så kan man lave områder, som får sin egen stemning og sit eget udtryk. Det er ikke sådan, når vi skal lave vejene, så laver vi veje i en omgang, alle steder i Gellerup. Vi har en idé om, at vi skal lave vejene de steder, hvor de er mest nødvendige, og vi skal lave en rækkefølge. Og den rækkefølge, som vi forestiller os, man skal lave, der kan I se, at område A heroppe, det er noget af det, vi tager først. Og grunden til, at vi tager det først, det er, at ved at gøre det, så kan vi få inddraget bazarpladsen, men vi kan også få det store nye kontorbyggeri med, som Aarhus Kommune skal lave. Og det tror vi på er en kæmpe kvalitet for området. Hvis vi rykker herud som Aarhus Kommune og viser, at vi vil investere herude, så tror vi på, at det vil gøre, at der er mange flere, der er interesseret i at købe jord og få sat udviklingen i gang. Så det er årsagen til, at vi begynder herop. Dernæst så tager vi hele det område her langs med Gudrunsvej. Og det er fordi, hvis vi skal have gang i den her del herude, så skal vi have lavet vejen på det sted. Og der skal man også huske på, at hver eneste gang det lykkes at sælge jord herude med et overskud, så er det jo penge, som kan bruges til at lave resten af Gellerup bedre. Så derfor er det også vigtigt, at den kommer i gang. Så kan I se at nummer 3, det er den, der hedder område C. Det er bygaden op fra Lottesvej og herned til. Og så kommer område F her. Så det der er område D med fodboldbanen og parken, det er altså ikke det, der står først for. Det er noget af det, som kommer senest. Og alle vejene er tidligst færdige og tidligst endelig udformet i 2016 til 2017. Så der er altså 5 år til endnu. Og i den periode, der vil der være en etapeopdeling. Det er også vigtigt at forstå, at når man har sådan en dispositionsplan, så er det jo ikke sådan en håndfæstning, som siger, det vi mente for 5 år siden, det skal vi lave, uanset hvad der sker. Hvis det lykkes Aarhus Kommune at sælge noget jord hernede i de der boliger her, så er det en anden situation. Så dispositionsplanen er i virkeligheden et skelet, som hele tiden er vores bedste bud på, hvordan tingene skal se ud, og det vil vi ændre løbende. Og så til allersidst har jeg den er taget ned fra Amsterdam i det der område, som på mange måder ligner jeres. Og jeg synes, det var et fantastisk ordsprog, de har sat op over en af deres klubber. Winners have plans, losers have excuses. Og med den sidste manende tekst, der vil jeg foreløbig sige tak for god ord og orden.